Halløj, jeg vil lave en lille normalhår. Jeg er fri i dag, og det gør jeg fri, fordi for det første så tjener man jo selvfølgelig en penge. Og i mit tilfælde, ja, så går jeg ud og bruger en masse penge. Så. Men der er fra, så har jeg handlet for 309 kroner. Så, lad os se, om det er overhovedet spændende. Jeg kan selv godt lide at se normale hul, eller alle netto, hvor det var sådan, så klar. Selvbruner, medium, jeg synes, den er god. Når jeg ikke tager salaten mere, så må man lige have lidt, der lige holder blodet i gang. De her mariekiks, sukkerfri, 22 kroner. Skal jeg lige prøve at komme lidt ud? Jeg har taget så meget på, så nu skal jeg altså lige smidt, nu må jeg ligesom være sammen, ikke? Og så køber man sådan en her. Det er noget latte saltermælk til 18 kroner. Det tænkte jeg, at jeg vil gerne lige prøve. Jeg regnede ud, der er 8 kopper, og det er cirka 40 kalorier per kop. Så jeg tænker, at det går, hvis man kun lige drikker en om dagen. Ikke? De her, altså sig mig gang, kan man overhovedet se noget på grund af det her lys? Jeg prøver lige at skrue ned. Det var bedre. Eller hvad? Det blev måske lige mørkt nok. Lad os skrue lidt op. Det var lidt bedre. Nu kan man se. Skal vi lige selvbruner medium? 49 kroner. Mariekiks sukkerfri. 22 kroner. Kaffe. Jeg har ikke smagt den før. Jeg elsker kaffe, så jeg tænker også, at jeg kan lide dem her. 18 kroner med saltkaramel. Der er dog sukker i, men det er 40 kalorier per kop. Det er ikke så slemt. Renseservietter. Jeg elsker det her mærke, fordi at, det kommer jeg til at sige her, nej, den kommer nu, fordi jeg faktisk bruger den her serum til mine vipper, og jeg har før købt den der M2 til 500 kroner, og også købt nogle andre, der er lidt dyre, men denne her, den virker på mine vipper til 75 kroner. Så tænker jeg, så meget deres andre produkter, de må da også være gode, så nu er jeg begyndt at bruge det. Den her, den fungerer, så må det andet også fungere. Det er sådan lidt min tankegang. Nå, skyllemiddel, 12 kroner. Jeg elsker den her blå duft, som min søn og mand også. Dop, håndsæbe, 12 kroner. Ja, jeg skulle rigtig overhovedet købe noget snøller, men det blev lidt til. Han får den til min søn, men jeg tænker, jeg gemmer den til på fredag. Det er sådan noget sour. Eller andet. Kameller, tror jeg. Det ved jeg ikke. 18 kroner. Den må være noget fredagsstykke. Den her kan jeg også godt tage arbejde. Helt ganske almindeligt op. Den fungerer. Så prøvede jeg den her. Den har jeg ikke prøvet før. Det er, jeg tænker, det er noget hårkur med keratin. 22 kroner. Hvad ser jeg underlud med det lys der? Nå, 22 kroner. Jeg tror, der er, jeg vil skyde på dig til 2 gange. Ja. De her, jeg har smagt dem en gang før, ikke? Fuck, hvor smager de bare godt. Der er sådan noget inde i midten, jeg ved ikke, man kan se det. Der er sådan noget blødt karamel, der er iste i peach, og de er sukkerfri, ikke? Så hvis man lige får en sød tand, så er de her geniale, og man ikke skal gå ombord på en plade marbo eller noget. Der er ikke noget med chokolade at gøre, men det tager altså lige det værste, når man har en sød tand. Åh, hvad er det her? Nå, sidste. My favorite. Jeg kan ikke undvære min chokolade. Og hvis jeg endelig skal have noget sukkerfri chokolade, som smager sådan tæt på det normale, så er det 100% den her. Den er så god. Og så kan jeg lige se på bunken, at den kun koster 32 kroner. Den plejer faktisk at koste 42. Og der var også kun én, hvor jeg bare tænkte, den skal jeg. Det var faktisk derfor, jeg også kom. Alt det andet var egentlig. Jo, denne her og denne her, det var egentlig derfor, jeg gik den normale. Det blev da lige 310 kroner, ikke? Så, men det her, jeg, hvis du ikke har smagt den, og du godt skal prøve at holde dig for sukker og sådan noget, så kan jeg så meget anbefale den. Den altså, man kan også få den nogle gange, hvor det er med hvid og almindelig chokolade. Det smager virkelig, virkelig godt. Og så er lige de her, de er også gode. Sukkerfri.
Så, men det var det. Det var den fridag. Ej, jeg har bare ikke lavet en. Jeg skulle have været til træning, det er kommet, fordi det begyndte jo at regne, ikke? Altså, masser af undskyldninger, så, så gik man jo normalt, det var også meget sjovere. Ja, og lige brugte 3 uger. Men nu skal jeg bare arbejde i morgen, så, og tjene lidt penge. God dag.